Hej alle YouTubere, og velkommen til TKDK4U YouTube-kanal. Ja, nogenlunde. Ja. I dag er det Sankt Hans. Og det er altså, Det er fedt. det er fedt. Altså, Det er bare en søndag, det er sådan lidt træls. ja, men ja, vi må stadig være længere op. Ja. Og vi skal holde det sammen. Ja, vi skal holde Sankt Hans sammen. Og så havde vi fødselsdag sammen i dag også. Ja. Altså, det har faktisk været en lang dag. Nu fortæller jeg lige hele min dag. Ja. Også min. Ja. Nej, halvt min. Ja. Jeg startede i morges på Kreta i Grækenland. Klokken 4 om natten. Der blev vi kørt med en taxa ind til lufthavnen, tilbage til Danmark, hvor jeg fik lov til at være i mit hus i 10 minutter. Så kørte vi hen til den der fødselsdag, altså min fødselsdag sammen med ham. Og en anden, der hedder Asmus. Han er også pisse awesome. Og så gjorde vi det, og så var der noget, der hed Laser Game inde i Aarhus. Det der Battle Arena, hvis der er sikkert nogen, der har kørt forbi det og sådan noget. Det, altså, og det vil vi anbefale. Det er suverænt. Det er suverænt. Det er god kvalitet. De der laserpistoler, de kan skyde 150 meter, så... Og det er sådan, det er fedt, det virker, altså det er ikke sådan en pistol, de går i stykker, det er super kvalitet. Stor killer, men... Og det er sådan, det er rigtig metal, det er metal, du kan holde, altså. Ja, med red dot sig. Ja, det er vildt. Det er sindssygt. Det er very fedt. Ja. Det er pisse awesome. Ja. Der var ikke så meget andet. Ja. Jo. Hvor kan... Nej. Ja, hvis I kan se, hvis jeg lige flytter mit hoved. Ja. Der. Lige. Der, i min mængde. Ja. Jeg kan godt lide. Der er kamera. Og det... Lige om lidt, så lægger vi en video ind ved... Ja, hvor vi bruger det der kamera. Så finder vi et eller andet, vi laver. Et eller andet sindssygt. Ja, vi laver noget helt vildt. Altså det er sådan noget med, hvor vi springer ned for træer og brækker hjerneskallen. Ja. Det bliver totalt. Det bliver fedt. Det bliver fedt. Jeg glæder mig. Vi ses alle I fede YouTubere. Tak for alle de gode kommentarer. Og altså I pisse også. Tak for de 5, 4, 3, 2, 5 subscribers jeg har fået. Farvel. Det er super fedt at I gider at følge med på min kanal. Ja. Sådan, selvom der ikke er så mange. Hvis I kan lægge et link op til jeres kanaler. Så den bliver lidt mere populær. Så I kan bare lægge et link op. Så kan vi gå ind og se jeres video. Og så kan vi give dem subscribers og hjælpe jer. Det er i hvert fald pisse fedt, I gider hjælpe os. I må meget gerne fortælle videre. Ja. Vi ses. Hej.